At lide af tvangstanker kan indimellem være så skræmmende og invaliderende, at den eneste udvej, det er selvmord. Jeg tænkte bare på det hele tiden. Jeg havde underlige drømme og kunne ikke gå på arbejde. Andreas, han fik en akut psykose. Til sidst så overvejede jeg at tage mit eget liv. QTV. Tanker, der dræber. Tirsdag kl. 22 på Kanal 4.